Nej, men det er jo fint nok. Altså, det er jo ikke, det er jo movie. Jeg forstår det ikke, Johan. Jeg forstår ikke den til, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, den er underlig. Pis. Movie hvad? Det er jo ikke movie, altså. Nej, cut. Det gider ikke, det her. Det er noget fis. Fuck, det er lort.